Guds fred og godnat. Tudelu. Gud, nej, nej, ikke i rosenbedet. Godnat, blev der sagt, og kom godt hjem til Græsted. Ej, som den mand dog snakker, når vi fik der tømt fadøl, så han lægge. Du er alt for barmet. Der skal gå lang tid, før vi fejrer flere runde fødselsdag. Den har virkelig fået, så diademet passer. Vinke, vinke, vinke og skvatte, skvatte, skvatte. Vi kan tydeligt mærke, at vi ikke er 69 længere. Og det er middagsbordet, det tør jo ingen ende. Vi har det, som om vi har siddet i 38 år. Men det har vi selvfølgelig også. Altså, man prøver hele tiden ligesom at trække det lidt, inden man smutter ud på Slotspladsen for at få den første smag. Som vi sagde til statsministeren, nu bliver det spændende at se, hvem Astrid ryger først. Og så alle de omdelte sange. Her er en for denne bigte. For Benedikte, mener jeg. Og de andre nede fra Burlebær, det er virkelig fornøjeligt. Det er som en Margrethe, som bliver 70 i dag. Og det bliver Frederik også, før hans mamma går af. Altså, det er jo komik, så det basker. Nå, Apse-Daisy. Gud, der var monarkiet nær faldet. Hun ikke, der skulle være nogen sjatter. Dem plejer der at være rigelige af, når det er prinsens vin. Ej, fy, Margrethe, fy. Og så alle de gaver. Ja, vi er da også dybt taknemmelige. Folk kunne godt lige at klaske nogle byttemærker på. Ja, har vi her. Et udstoppet egern. Ja, det er fra en af Henri's jagtkammerater. Det er jo egentlig rørende. Tænk, at de overhovedet er i stand til at ramme noget i den tid. Til Margrethe fra Lille Lars. Nej, hvor betænksom en stang smøger. Nå, de er uden banderole. Så er de fra Tenerife. Her er en lille bitte, bitte, bitte en. Fra Anne-Marie og Konstantin. Nå, herregud. Ja, det kører jo ikke for godt for de grækere. Nå, må ikke man skulle have en lille en til det andet knæ også? Gud, hvor er der meget at se til hele tiden. Gudskelov har vi og prinsgemalen en glimrende arbejdsfordeling. Selvom det naturligvis er os, Margrethe, der trækker det tunge læs. Ja, hvis han der overhovedet gider at gå med. Ja. Margrethe. Ja. Vi må sige, at Henri bestemt har bevaret sin nysgerrighed. For eksempel til det kongelige teaters gallerforestilling. Hver gang han vågnede, sagde han, hvad foregår der? Hvem er alle de mennesker? Det er sådan noget, der holder et ægteskab i live. Så rejser vi og prinsgemalen utrolig meget. Det har vi stor glæde af. Ikke mindst, fordi vi næsten altid rejser hver sit sted hen. Og når turen igen i år går til Angersmark og Hakkelig. Angersmark. Når vi tager til Grønland. Så overvejer vi at slå et smut forbi Island. Vi er dybt fascineret af den der vulkan. Det er jo ikke hver dag, man har lejlighed til at se en, der ryger mere end os. Bonsoir, Margrethe. Bonsoir, skal du ikke snart trække dig tilbage? Nej, vi bliver siddende på vores pind. Åh, min lille perleøne.
måske jeg skulle læse en hjemmelavet, stærkt erotisk godnatdigt for dig. Vi sørger mig ikke, om vi er oplagt til sådan en gang volapyk lige før vi skal sove. Altså, din digte er meget lang. Hvad laver du, Henri? Hvad sker der? Kuk-kuk! Nå, jeg kigger op i luft. Ja. Det er en ny vane, jeg har fået. Når jeg keder mig, jeg bare kigger op i luft. Åh, det var da en god idé, Henri. Nej, hvem har lukket hunden ud? Margrethe, skal jeg ende ind? Hvad siger du? Skal jeg ende ind? Åh, en hund i en arbu! Det er jo sådan noget, der bevarer spændingen i et forhold, og man stadig ikke forstår en kongelig fis af, hvad man siger. Nej, så! Lille Vega og Evita, giv nu slip på den garder! I har jo ikke engang spist ham op fra i går. Nej, Henri. Ah, Margrethe, jeg endte ynene. Tak, Henri. Så vil vi andre gå op og knalde nogle kongelige brikker imellem. Gud bevare Danmark. Kan du komme ind der, hva'?